mennesker må stadig vaske ved meget høje temperaturer for at få deres tøj rent. Hvor er det synd, at de ikke har prøvet Ariel Ultra. Lækkerol. Opfriskende for mund og hals. Nu kan SuperBrugsen give dig store rejseoplevelser til små penge. Supertilbud på rejser med Team Stirling 8 dage til Vestgræta eller Alanya i Tyrkiet kun 1750 kroner. Hent en brochure i butikken, der fortæller mere om rejserne. SuperBrugsen. Frisk med det hele, også med prisen. I aften vil jeg friske min hårfarve op. Giv mig en halv times tid med Nuance fra L'Oreal. Nuance er en mild og plejende skumtoning uden oxidationsmiddel. Og skum drypper ikke. Nuance fra L'Oreal. Intense farvereflekser, der vaskes ud efter 5-6 gange hårvask. Med Nuance kan jeg lege med min hårfarve så tit jeg vil. Og håret bliver strålende blankt. Nuance. Mild skumtoning fra L'Oreal. Intense farver. Glid mod håret. Welcome to hell, boys. Among thousands, they chose 100. Among the 100, they found only 5 that were tough enough to become heroes. Pull out, you're too low. And still they had to prove their guts. Get your ass down here, pilot. Welcome to the party. Let's take one of my friends out for a dance. They were getting prepared for the final challenge. A challenge so important that they could trust no one but themselves. Class overfly, boy. Now they were ready for their final assignment. They were on their own, on a mission that would change the history of mankind. 01, you're driving well. We request that you go to 29er Nancy and check one out. Carlsberg, now in a bar near you. Bird 02 to Bird 01, just do what the man says. Nogle mennesker må stadig leve med fedtpletter på deres nyvaskede tøj. Hvor er det synd, at de ikke har prøvet Ariel Ultra. I morgen I Naboerne. Amy already has one father. She doesn't need two. I'm sorry, Paul, but we're leaving today, and that's the end of it. Naboerne I morgen kl. 19:35, lige efter Panda-tander. My name is Bond. James Bond. På TV3. De tilbage. US Open i gangen. New York byen. Flushing Meadows stedet. Gå ikke glip af det her på TV3. Stærk dækning af alle de store konkurrencer. Kan han gøre det igen? Find ud af det her på TV3.